Hej, det er Pelle Sof fra Sing Sight Card Center. Velkommen tilbage til vores online dojo. I dag skal vi øve stød under bevægelse i forlandstilling. Den hedder Yunsuki. Så vi bevæger os i forlandstilling, tager os med frem og stød. Men først skal vi varme op. Og vi er klar til opvarmning. Vi starter med hop på stedet. Så får fædre godt lidt fodledende. Slap godt af i skuldrene. Så får strukket helt op. Og bøjer helt med. Væk med hele tiden på fodbanen. Her får lavet spraldvæk. Arm ned og ben ned. Okay, nu laver vi skorstrømmen, skiftevis det ene hjørne og det andet hjørne. Okay, vi skal have skiløber. Frem og tilbage med armen. Så her tager vi vægten ud på et ben, skifter fra side til side. Bare gør den ned i benet, og sæt af fra side til side. Okay, kommer tilbage og tvister lidt med hofterne her, mens vi hopper fra sædet. Og spark op bag. Og spark op bag og frem. Okay, så skal vi prøve at lave sidependulet her. Sidependulet ser sådan her ud, så pendulet svinger fra den ene side til den anden side, så vi hopper her, lander og svinger benet fra side til side. Ja, det er super, okay. Godt, nu har vi fået pulsen lidt op. Nu skal vi have arbejdet med ledene, så vi starter med skulderled. Kører armene rundt i cirkler. 1, 2, 3, 2, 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 okay, vi skal dreje kroppen, så tager armen op og drej fra side til side. 1, 9, 3, 2, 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 9, 3, 10, go, go, 10, 10, 20. Okay, vi skal arbejde lidt med strækser herfra, hvis jeg vil siden til. Vi skal lige ned og røre gulvet. 1, 9, og strække op. 3, 10, kig ned. 1, 9, kig bagved. 3, 10, 1, 9, 3, 10, 1, 9, 3, 10. 1, 9, 3, 10. 1, 9, 3, 10. Okay, vi skal arbejde med siderne her, så bøj til siden. Så vi står her, og så skal vi ned og røre med hele ved siden til. Ned og røre knæet. 1, 9, 3, 10. Go, go, 10, 10, 20. Og nu tager vi den ene arm ned til knæet, og den anden arm så højt op som muligt. 1, 9, 3, 10, go, go, 10, 10, 20. Okay, nu skal vi cirka overkomme. Så bare hold hænderne her ind foran, og så hæng ned her cirka rundt. 1, og når vi kommer ned, så skal vi dreje den 9, 3,
10. Go. Bien que. 7. 8. 9. 10. Okay, vi kommer op igen. Fjernerne på hofterne og lave store cirkler. 1, 9, 3, 10. Go. Bien que. 10. 10. 9. 20 modsat vej. 1, 9, 3, 10, 2, 3, 4, 10, 10, 10, 9, 20. Okay, og vi skal have knæene så samfundet. Eller knæene cirka. Skiftvis den ene vej og den anden vej. 1, 9, 3, 10, 2, 3, 4, 10, 10, 10, 9, 20. Og balancerer ned på fodbanen og 1, 9, 3, 10, go, hold den ned, hold den ned, hold balancen her, 5, 4, 3, 2, 1, godt, okay, hvis vi har lidt mere for hofterne, så vi skal her løfte knæet op, hold det. Og så tage fat og give den krammer. Og skift med samme anden side. Op med knæet. Hold det. Hold balancen. Og så give den krammer. Godt. Så skal vi svinge knæet fra, op fra ud til siden. Sådan her. 1. 9. Sådan, 10, go, og sammen den 1, 9, sådan, 10, go, og nu ud fra en af 1, 9, sådan, 10, go, modsat 1, 9, 3, 10, go. Okay, sidste. Vi skal have benene. Det er squat. Vi laver 10 stykker. Så kom ned, sid ned og ret op. 1, 9, 3, 10, go. Go. 10, 10, 20. Okay, vi skal armtrækker ned, og klar, 1, 9, 3, 10, go, 2, 2, 10, 10, 10, 9, 20. Godt, vi skal lige have det sidste til maven, så starter vi lidt hernede. Løft benene, løft skuldrene, fingrene ud for ørerne, og så sætter vi en knæ op og albuen modsat. Knæ og albuen sammen. 1, 9, 3, 10, go, go, 10, 10, 10, 10, 10. Arbejdsom. Godt. Det var vores opvarmning. Og vi gør klar til at træne jønski. Læg. Vi skal jo støde med kraft på. Og en af de måder, vi får kraft på, det er ved at bruge kroppen. Når vi står stille på stedet, så er vi begrænset til at dreje kroppen. Og når vi drejer kroppen her, så hænger hofterne og skuldrene sammen. Så hvis vi prøver at tage en hansestilling, hvor fødderne peger indad, og vi ligesom sidder ned, så står vi rigtig godt fast på fødderne, og vi kan presse rigtig godt. Når vi presser med fødderne, så drejer hofterne helt automatisk, under forudsætning af, at jeg holder hofterne i samme højde. Jeg kan godt presse fødderne, så løft hoften, men det skal vi ikke. Vi skal holde hofterne i samme højde, så når jeg presser fra fødderne, så vil hofterne dreje.
dreje. Så prøv lige at stå og dreje lidt her. Pres fra fødderne, drej hoften. Godt. Det vi vil have til at ske, når vi laver stødet, det er at forestil jer, at vi har en boks eller en kasse her, fra, som er forbundet her fra hofterne til skuldrene, og den her kasse, den hænger hele tiden sammen. Så når jeg drejer hofterne, så drejer skuldrene også. Drejer hofter og skuldrene. Så nu får jeg kroppens drejning med. Så når jeg laver et almindeligt stød, så holder jeg armen 90 grader til overkroppen, altså på vinkel, altså ind til overkroppen. Så hvis jeg skal ramme midt foran, så passer det med, at jeg lige drejer lidt i hofterne, og så rammer jeg midt foran. Så det er vores showmaskine. Det er den måde, vi bruger kroppens drejning til at lave stød på, når vi står på stedet. Så prøv at lave helt til at afslappe med kroppens drejning og stød. 1, 9, 3, 10, go, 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 10, 10, 10, 10, 10, og hurtigere. 1, 9, 3, 10, go, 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 10, 10, 10, 10, 10. Selvom vi gør det hurtigt, så skal vi være afslappet. Det meste af tiden, vi spænder kun lige det, vi rammer, så afslappet. 1, 9, 3, 10, go, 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 10, 10, 10, 10. Og nu hurtigt og kraftfuldt, men husk, vi er stadigvæk afslappet. Specielt skal skuldrene hele tiden være afslappet, og vi kan bevæge os frit ned fra benene. Så 1, 9, 3, 10, go, go, 10, 10, 10, 10, man giver, ja, jamen, lav det. Godt, det var den måde, vi power bevægelsen, når vi står stille, der kan vi dreje kroppen. Når vi bevæger os fremad, så er vi bare det, at vi skifter vægten frem. Så er det bare et skridt fremad her, på den her måde, bare herfra, som vi viser basisstigning og træder frem. Allerede her lægger der en kraft i, at jeg bare stepper frem. Når jeg laver bevægelsen endnu længere, hvor jeg står i en forholdsstilling og træder igen her, så får jeg endnu mere kraft på, når jeg bevæger mig her. Så kunsten i Yuntsuki, det er at sætte de her to måder sammen. At dreje kroppen og at flytte kroppen. Det tager længst tid at flytte kroppen, og kortest tid at dreje kroppen. Så vi starter med at flytte kroppen, og så drejer kroppen til allersidst. Vi drejer kroppen sammen med stødet. Så vi prøver at øve en gang her, hvor vi står og skal stemme frem i øvelsen herfra, og stemmer frem. Jønsik og mig træder frem på jeres venstre ben. Jeg viser det spejlet. Så træder frem, drej hånden. Nu står jeg lige på. Nu skal jeg dreje kroppen, når jeg er fremme. Og jeg skal bruge armen samtidig. En gang til. Step frem. Drej hånden. Drej kroppen. Frem. 1. 9. Husk, at vi træder lige på. Lige det, vi lander. Mens vi drejer hånden. Og når vi så lander, så drejer vi kroppen. 1 og 9 3 10 go og det samme jeres højre side klar husk vi drejer stepper drejer krop og sætter armen step frem drejer armen mens vi stepper frem og stød. Arm, krop. 1, 9, 3, 10, giver jeg. Jamen. Inden vi kan lave kombinationen helt, hvor vi laver stød, åbner med stød, og går frem med stød, så skal vi også lige træne vendingen. Så vendingen Magritte Jonanuke foregår fra en yunsuki stød her, og så drejer jeg simpelthen rundt fra hver dreje kom, og laver det bare. De tre ting, vi
skal lave, når vi laver drejningen her, ser sådan her ud. Hold lyset kig. Drej kroppen i det, vi kigger bagud. Så nu begynder jeg at dreje. Det er det første. Det næste, flyt foden. Og det sidste, det er at lave vejret. Så vi prøver at kigge igen. Drej, flyt foden i forhold til stilling, og lave vejret. Så de tre ting. Start med at dreje kroppen, så flytter vi foden og tager forlæns stilling. I det øjeblik, vi lander i forlæns stilling, der laver vi paraden. Et drej, flyt og parade. Og det samme til den anden side. Drej, flyt fod, parade. Ikke. Et. Ni. Sand. Der rører vi lidt op, så jeg forsvinder ud af kameraet. 1, 9, 3, 10. Og en gang til. Når vi laver bevægelsen her, så husk de her tre ting. Kig først. Flyt foden. Tag forlænsstilling og lav paraden. Vi prøver lige igen. Kigge. Flyt foden. Kigge, flyt foden, parade. Kig, flyt foden, parade. Drej kroppen, kig, flyt foden, parade. Så det var Marathé Jørgen Lykke. Nu er vi klar til at øve hele kombinationen med Jønsegilej og mig. Træd frem fra sidste træ til forlænsstillingen med stød. Træd frem med stød. Tag skridt frem med stød. Og så drejer jeg rundt med opgående bare. Vi øver det på takt. Klar? Break. Ready. Afslappet. Jønsyn gang i vej. Et. Jønsyn. Et. Frem. Drej kroppen. Ni. Frem. Drej kroppen. Marathé gjorde det nu. Drej kroppen. Kigge. Flyt fod, parade. Jønsky, 1, 9. Marathé, gjorde du lukke. Kig rundt. Vi kan dreje kroppen, flyt fod, og lave parade. Ja, nej. Okay, nu laver vi hurtigt. Right. Jønsyn gang i vejen. Et. Et. Ni. Marathé gjorde vi. Et. Et. Ni. Marathé gjorde vi. Et. Ja. Nåre. Godt. Godt. Nu har jeg vist træningsmetoden for Jønsyn. Jeg har vist det bare med to skridt, inden vi laver en drejning, og så to skridt, en drejning, to skridt. I bestemmer selv, hvor mange skridt I vil tage. Man kan tage 3, 4 eller 5 skridt. Det bestemmer jeg helt selv. Men det er en god idé at øve i at lave drejningen både til venstre og til højre side, så I kan dreje, uanset om det er den ene eller den anden side. Godt. Rigtig god fornøjelse med træningen. Tomáš Gruzmaster. Tak for det.